Oh. Hun dopper sådan lidt ind til nabo. Det er så typisk. Nu på det andet, så lige med din mem. Det er ikke, han skal på. Thank you.
historie, tror jeg sgu. Det er min farmor. Det kan jeg, han kan bare ikke lade det. Hver gang der er træ og sådan en bus, så skal han filme det. Nogle steder, der jeg så mig helt ind på træer og sådan noget. Far og mor og Jeanette, og så hende der. Og så en lille en, det gør, det er god. Det kan man godt se.